Går der tættere på den? Så. Så er Henrik Fester. Sådan, Henrik. Ja. Ja, hvis du havde sovet lidt længere, så havde jeg taget den. Det er også en halv meter fisk. Han er ved at være grydeklar. Vi svømmer selv på land. Kom så op, fisk. Ja. Yes! Wow! Tillykke. Tak.